I naturskønne omgivelser lidt nord for Odense ligger Nordfrim. Nordfrim er en velrenommeret postordervirksomhed, der i årtier har leveret både frimærker og mønter til entusiastiske samlere over hele Europa. Det hele startede naturligvis med, at jeg samlede på frimærker, og tilbage i 61 begyndte jeg at handle med frimærker på den traditionelle måde som postorder, og dermed blev den spæde start lagt til firmaet Nordfrim. Så har det udviklet sig igennem årene, heldigvis, og for os var det derfor naturligt, da mulighederne kom for at lave en e-handelsløsning og se på disse muligheder. Nordfrim har været IBM-kunde i mange år, lige fra S400 til System I i dag. Nordfrim har været IBM-kunde i rigtig mange år inden for hardware og software services. Og det betyder, at hvis der opstår et problem enten med deres hardware eller deres software, så kan de hurtigt få assistance fra os, og de kan også løbende få deres systemsoftware opdateret. Den nye webløsning er udviklet af SoftDesign, der har designet webløsninger til kunder over hele verden siden internettets spæde start. Nordfrim-opgaven var spændende for os, fordi det ikke kun var et spørgsmål om at lave en webløsning, men også et spørgsmål om en fornyelse af en forretningsform, som ellers traditionelt ligger i et helt andet medie, netop postordremediet. Velkommen til. Tak skal du have. Vi har arbejdet sammen med SoftDesign i over 20 år, og vi er rigtig glade for samarbejdet. Vi ved i fællesskab en masse om forskellige løsninger, så vi kan nemt strikke en løsning sammen, der dækker både hardware og software og services. Og så er det en fornøjelse at arbejde sammen med SoftDesign, fordi de altid har en god vinkel på en løsning. Det er den vej, som træner. Hos SoftDesign arbejder vi tit med innovative løsninger. Det er ikke sådan, at vi sætter os ned og tænker, at nu skal vi være innovative. Vi kigger på, hvad er det for nogle behov, brugerne af en løsning har, og så finder ud af, hvordan kan vi dække de behov. Og tit er det spørgsmål om at bruge allerede kendt teknologi på en ny måde. Efter vi havde sonderet markedet og haft samtaler med forskellige firmaer, valgte vi SoftDesign. Ud fra en betragtning om nok, at SoftDesign var IBM-partner, eller er IBM-partner, at SoftDesign har kendskab til iSeries, og vi har stadigvæk et godt samarbejde med SoftDesign og en imødekommenhed til at løse de problemer, der opstår hen ad vejen. Hos Nordfrim bruger den nye webløsning både eksisterende backend og forretningsprocesser. Det betyder, at udgifterne til hardware var begrænsede, og omstillingen fra postorder til web var meget kort. Først og fremmest så har vi ønsket en løsning, som er fuldt integreret i vores backend-system. Kunderne kan se, om vi har varen på lager og få alle de informationer, at de har brug for. Det betyder så også, at der er et samspil mellem vores website og vores backend. Og der har SoftDesign haft en løsningsmodel, som gør, at vi ikke risikerer noget. Kunderne har ikke mulighed for at komme ind og lave uorden i vores systemer. Og det er jo naturligvis meget vigtigt for os. SoftDesign prioriterer sikkerhed utrolig højt, i det der er mange virksomheder, der har haft nogle kedelige oplevelser med, at deres kunders data er blevet forvekslet, og de selv har mistet data, og det er selvfølgelig en meget uheldig situation. Nordfrims applikation er derfor bygget i WebCitizen Express, som har et af de højeste niveauer af websikkerhed. For eksempel er alle sider signeret med MD2-algoritmer, der sikrer, at ikke en pixel kan ændres af personer uden tilladelse. WebCitizen Express har den fordel, at den er designet til at køre på S400, også kendt som System I. Og det er jo det, som Nordfrim benytter, og derfor var det et naturligt valg at benytte den herover. Også fordi den har den indbyggede sikkerhed, som Nordfrim ønsker over for egne data, og selvfølgelig lige så vigtigt over for kundens data. Den nye løsning for os, der har det været vigtigt, at vi har få en løsning, som vi selv kan vedligeholde her i huset. Og når jeg siger her i huset, så har vi jo ikke en IT-afdeling her i huset, men vi har nogle mennesker, som arbejder med webdesign og noget administrativt personale, og de har uden problemer være i stand til at vedligeholde og servicere de ting. Skulle uheldet være ude, har Nordfrim både en teknisk service, som sikrer deres hardware, og en software subscription, så de altid er up-to-date, også på software-siden. Hvis der kommer problemer, eller lad os bare sige, når der kommer problemer, fordi det kan jo ikke undgås med et website. Er det hardware, så kører vi på IBM, og endelig er det decideret website-relateret, jamen så har vi SoftDesign, som også er tilgængelig 24 timer i døgnet. Så vi er dækket ind, så vi kan koncentrere os om det, vi skal, nemlig at sælge frimærker. Vi har nu 3 års erfaring med vores website, og det, hvis vi ser tilbage, så kan vi se, at det har været en stadig stigende antal besøgende, og i øjeblikket er vi vel omkring 2,4 millioner hit om måneden på vores website.
En af de erfaringer, vi har gjort, er, at det er en særdeles kosteffektiv måde at skaffe nye ordre på. Vi glæder os til næste omgang til den anden generation, og det er så en af de ting, vi har set på. Mulighed for at kunne finde en løsning sammen med IBM, fordi webben er for os absolut fremtiden. Arbejdet med at udvikle, forstærke og forny Norfrims position som et af verdens førende e-handelshuse inden for frimærker og mønter er en stadig proces, hvor nye idéer og muligheder løbende bliver vendt og implementeret. Så det, der er på bordet lige nu, ser vi måske på nettet om et par måneder.